fald for måske skulle bare lade den sidde der. Bare sådan. Hvis vi laver et kæmpe hul i midten der, kan du så ikke begynde? Vi skal lige have den ind, sådan at den sidder. Ja, så vi kan lade den sidde. Sådan det er bedre bare lige tage 4 ben og lige korte dem af. Ja, men så kan jeg godt se, at vi er i gang der. Nej, det er nødt til at tage den. Nu tager jeg bare ved bordet til dig. Og du er bare i tu. Kan du ikke lave et kæmpe fedt hul i midten, og så ser vi, om den kører igennem? Var du ude af den her? Ja, der er så meget. Det var så klart. Så mig er der kommet. Hey, hvem gør man rundt der? Nå, det går. Okay, jo. Nå, jeg så bare så lad det ligge. Lad det sidde med det. Jeg har en rundt der, og så har jeg også en hammer. Nej, vi har faktisk noget af 40 gange bedre end hammer herude. Jeg er cool. Det er stemmer på det. Det er sjovt, det der. Det er fandme sjovt, det er ikke. Altså, kan vi ikke så det her? Jeg gider bare ikke have rødtelefoner. Ej, det er rødvildt, ja. Det kan man bruge det, det er sådan bare. Det er så lidt noget henover, det er som det ikke er der. Nej, jeg ser stik ud. Jeg synes, vi lader den sidde. Ja, det ser stik ud. Så lader man det tilbage. Der skal bare sidde der. Bare sidde der. Måske der er sikkert, så du der tilbage. Fordi ellers så kan jeg ikke finde mit koben.